for os i dag er at have nogle gode venner. En god omgangskreds. En god og rigtig kærlig familie. En god skole med gode karakterer. Have nogle gode fritidsinteresser, man kan lave efter skolen. Som for eksempel arbejde. At ens venner og ens familie og ens selv har et godt helbred. Og et godt liv generelt. Det gode liv for os i fremtiden er at have et godt helbred. Vi vil også gerne have en god og lang uddannelse, både for os selv og for vores børn. Okay. Liv er også at have venner og have nogen at være sammen med. Vi vil også gerne have en kernefamilie. En familie med børn og forældre, som vi ser her. Det er også vigtigt for os at bo i det pæne hus, det rigtige kvarter, med en rigtig bil, og hvor mine børn kan lege sikkert. Det gode liv er også, at ens venner og familie dyrker mission og er glade. Det er også vigtigt at have penge nok til at kunne købe det, man gerne vil have. Og så man kan tage på familieture til udlandet og opleve verden, og ikke skulle bekymre sig om det økonomiske. Gode kollegaer, have et godt arbejdsmiljø, bare generelt at få et godt job, som man selv elsker. Hvad synes du er det gode liv? At gå til fodbold, lave venner. Er der flere ting, som gør glad? At spille Minecraft. Seriøst, hvad synes du er det gode liv? Og spille fodbold. Ja. Slå nogen i dag. Julius, hvad gør dig glad? Pistoler, okay, det er da en... Og blod! Okay. Hvad synes I det gode liv er? Det er vennerne. Ja. Og familien. Jeg kan godt lide at gå i skole. Det kan jeg også. Og især om mandagen. Hvorfor om mandag? Fordi der er vi billedkunst. Nå ja. Derfor. Er der andre ting? Fødselsdagen! Ja, og jul. Ja. Og der får man gaver. Ja. Og så katten er tynd. Super. Er det... Hvad synes I Jeg var til fuck! Sport. Det var mad. Godt. Har vi ikke engang noget tænketiv? Fodbold. Fodbold, ja. Hvad synes du, Christoffer? Badminton. Badminton, ja. Jeg bruger min tid for min computer. Ja, computer. Jeg bruger mest min tid sammen med mine veninder. Ja. Hvad synes du er det gode i liv? Fodbold. Og hvad mere? Socialt liv og venner. Ja. Familie. Godt. Hvad mener I det gode liv er? Venner, familie, det man elsker, interesser. Hvad sammen med dem, man holder af, og hvordan? Hvad synes du er det gode liv? Jamen, det gode liv er mange ting, og det forandrer sig jo. Det, man synes, der var det gode liv i et stade af ens liv, er ikke nødvendigvis det samme, som når man er 10 år ældre. Og jeg har ikke så meget tid, så jeg springer lige til den alder, jeg har nu, hvor jeg er ved at være halvgammel, ikke? Og der skal ikke grines, piger. Der er det gode liv, sådan set at have et fornuftigt helbred, så man kan gøre de ting, man har lyst til, og det vil sige for mit vedkommende, at jeg kan have kræfter og fysik til at springe rundt i nogle bjerge, eller gå på jagt med min hunde, og jeg har fysik i mine fingre, så jeg kan spille min guitar. At min kone stadigvæk vil være gift med mig. At jeg har det godt med mit barn og mine omgivelser. Og at jeg tjener de penge, jeg synes, jeg har behov for. Det behøver ikke at være mange penge, men så jeg kan leve fornuftigt. Det vil være det gode liv for mig her og nu. Hvor man kan udfolde sig selvstændigt. Altså, hvor man ikke, hvor man så at sige, ikke er afhængig af andre. Og uafhængig, det bliver man aldrig. Fordi man, i forhold til job og familie og så videre, der har man forpligtelser, men det er, hvor man kan vælge frit. Det må være det gode. Og så man ikke har sorger i forhold til økonomi og hvad er det økonomiske bekymringer. Og hvordan undgår man det? Det undgår man ved at arbejde og være flittig i skolen. Det gode liv foregår sådan og sådan. Det gode liv. Nå. Vi starter forfra.
Det gode liv for os i fremtiden. Hvad synes du er det gode liv, Victor? Og slå ham på folk i numsen. Er der flere ting, der gør dig glad? Nej! Okay. Og jeg skal ikke blive feeling nu her. Sebastian, hvad gør dig glad? Okay. Vi skal til at gå. Jeg tror, vi har fri nu. Ja. Må I være herude overhovedet? Ja. Adriana! Stoppet. Vi er free. Hvad skal jeg sige? Svar på spørgsmålet. Nå, hvad for spørgsmål? Ja. Okay, jeg kan ikke huske, hvad spørgsmålet var. Hvad synes du er det gode liv? Hvad synes I er det gode liv? Okay, jeg er enig at grine, have det sjovt. Stop. Ja. Nej, jeg synes, vi tog os en halv. Er der flere ting, som gør dig glad, eller bare helvede? Gulv! Gulv?